Hej, mit navn er Thomas. Jeg er grundlægger af Hardware Online. I dag skal vi kigge på endnu et sæt 12. generations Intel bundkort, og dengang er det fra MSI. Og prøv lige at se den kasse, jeg har fået. Når jeg åbner den op, så kommer her ned og en lille venlig hilsen om, at hvad vi har fået. Har vi et stykke kasse. Og en stor kasse. Så lad mig prøve at mosle den her ud. Sådan. Ja, så fik jeg kassen ud af kassen, og det er noget af en kasse at sende frem. Den vejede 17 kilo pakken, og var godt stor, så det var lidt tungere at transportere ud i bilen. Men lad os kigge, hvad der er inde i, og nu er jeg garanteret ud af billedet. Men I er jo ikke for at kigge på mig, I er for at kigge på inde i. Inde i, der har vi et stykke byggeguide. Vi har noget, der lige fortæller os, hvad det er, vi har med at gøre fra MSI, Intel og Kingston. Og hvis vi starter med MSI, så har vi et MEC Z690 Unity bundkort. Vi har en Intel CPU. Vi har et DDR5 RAM-sæt fra Kingston. Og det er bare det første lag. Der er også noget nedenunder. Vi starter med CPU'en fra Intel. Det er en i9-12900K, og der er sådan en lille flot kreditkort-agtig ting siddende her, som jeg formoder, vi kan klistre på vores kabinet, hvis det er det, vi har lyst til. Vi har også RAM fra Kingston. Det er deres Fury, og det er i 5200 MHz udgaven. Så der er god mulighed for at køre noget hurtigt test her. Og så har vi selve bundkortet. Bundkortet, det var jeg godt til. Det er en pænt stor kasse. Og ja, præsenterer sig godt. Det var første lag. Lad os stille det her ned, så vi kan komme videre til den næste del. Sådan. Vi tager delerne op her. Og nedunder. Det har I nok svært ved at se, men der ligger der en vandkøler, en 360 mm. Vi starter med monteringskittet til vandkøleren. Det er jo en helt ny sokkel, så derfor så er det nogle nye monteringskit, man skal bruge. Og så har vi den her store køler, også fra MSI. Og det var sådan set det, der er i kassen. Så lad os flytte kassen lidt væk. Og lad os få kigget på, hvad det er, vi har fået med. Nå, sådan her ser det ud, når jeg sammen er kommet ud af kassen. Vi har herover vandkøleren, 380 mm, med monteringssæt til 12. generations sokkel. Vi kommer ikke til at kigge så meget på den i det her unboxing, fordi den kommer til at anmelde for sig selv her senere i oktober. Men vi har jo selvfølgelig en Intel-CPU. Og indeni, der har vi CPU'en, og den vender selvfølgelig forkert, så den skal sådan der. i9-12900K og en sejt lille kreditkort-agtig ting. Det jeg formoder, at det her det er reviewer sample, så derfor er det lidt anderledes, end det kan købe i butikkerne. Så har vi noget Kingston Fury RAM. 5200 MHz, det er DDR5, og vi monterer den i bundkortet lige om lidt, så vi kan jo lige starte med at pille det ud. Nu har jeg prøvet det her 3 gange, og det går lige så dårligt hver gang. Sådan. På første øjekast, så ligner det jo sådan set enhver anden RAM. Det har jo gået igen stort set alle generationer. De passer selvfølgelig ikke i samme sokke som gamle CPU'er. Så har vi bundkortet. Og bundkortet, det skal vi næsten lige åbne, fordi det er meget fed kasse her. Når man åbner op, skal lige have det forbi her. Så er der sådan en bagplade her.
der fortæller lidt om, at du har ikke bare købt basismodellen. Og indeni, der er en kasse med selve bundkortet. Den vejer et par kilo, vil jeg tro. Men vi lægger den lige til side, bare lige for at se, hvad er der nede under. Og nede under, der ligger en kasse. Sådan. Og i den kasse, der er der alle de ting, du ellers kunne finde på at have med til sådan en computer. Det vil sige, der er noget kabler til din harddisk, der er en wifi-antenne, nogle skruer og forskellige ting, der er behov for. Det kan du selvfølgelig se mere af på selve anmeldelsen af det her bundkort, som kommer live efter 4. november. Så lad os lægge det til side, fordi det, der er interessant, det er jo selve bundkortet. Og det var jeg godt til. Det giver jo lidt sig selv med et high-end bundkort, at det er noget, der vejer til. Og vi er ude i her, kan I se på bagsiden, der er masser af tilslutningsmuligheder. Og så er der selvfølgelig soklen for 12. generation og DDR5-rammen. Herude i siden, der kan vi montere M2-harddiske. Og så er der ellers bare nogle pænt store, beefy køleribber. Men lad os prøve en gang at zoome tæt på, sådan så I kan se. Og så vil jeg montere tingene her i bundkortet. Godt så. Så fik vi lige en anden vinkel på jer, så I kan se, hvad der sker. Hvis vi starter med at åbne for køleren, og den er her. Og så skal vi selvfølgelig have den her beskyttelsesplade af. Jeg sidder lige et. Fast, vi skal helst ikke ødelægge noget. Sådan, lidt med den. Jamen, så tager vi CPU'en her fra Intel. Og som I kan se, så er det en anden form. Der er væsentligt flere små kontakter nede på CPU'en. Og lad os sørge for, at vi lige får den monteret rigtigt. Det gode er, man kan som regel ikke montere sådan her forkert. Hvis I lader mærke til her, der kommer den ikke ned. Så derfor så vender vi den lige om en gang. Sådan. Perfekt. Og den kan ikke rykkes rundt. Ned her. Lås fast. Godt solid. Den låser godt solidt fast om den. En af de nye ting, det er jo en ny monteringssokkel. CPU'en er noget lavere end tidligere generationer. Og det betyder, at du kan ikke bare bruge en gammel køler. Du skal simpelthen have et kit, som passer til den. Og det har vi heldigvis fået med her. Så skal vi have noget DDR5-ram i. Og jeg har allerede åbnet de to her for at kommentere dem. Og jeg kan se, at de skal vende den vej her. Klik. Og vi tager den anden. Vender den samme vej. Sådan. Så mangler vi selvfølgelig bare at sætte en harddisk i, en køler og installere alt softwaren. Og så er vi klar til at teste. Sådan. Der har I det. Et styks 12. generationens Intel CPU, MSI bundkort og Kingston RAM. Og anmeldelsen af den, det kan I se fra den 4. november, hvor at det bliver tilladt at frigive anmeldelser. Så glæd jer. Jeg glæder mig i hvert fald til at bruge hele weekenden på at teste den her. Så tak for nu, og jeg håber, I har nydt videoen.